Kære Ritz, tillykke med morgens fødselsdag. I, hvor var vi glade, da du sagde ja til at blive vores folketingskandidat. Ja, det var som vi følte, vi havde vundet i lotteriet. For nu kunne vi igen få lidt fra tingene. Det havde vi jo savnet en del, siden Jim forlod folketinget. Det har været to meget begivenhedsrige år. Da du samme sommer, som vi havde valgt dig, trådte ud af EU-konstitutionen, troede du, at nu skulle du have et par år, hvor du kunne dyrke dine interesser og komme ud og lære din nye kreds at kende. Er sådan blev det? Jo. Du har besøgt alle fem kommuner og helt på borgmestre med mere. For allerede et halvt år efter, så sendte vi jo ud efter og tilbød dig fødevareministeriet, og det sagde du selvfølgelig ja til. Og vi er slet ikke helt faktisk i tvivl om, at du nyder din ministerpost. Det har været en meget travl tid, for du havde ikke været der ret mange dage, så var det første tilfælde af kogalskab. Men takket være din hurtige indgriben, forblev danskerne tro mod oksekødskøbet, om man kan sige det sådan. I hvert fald er det jo ikke faldet i Danmark, som det er faldet i de andre lande. Der var også uorden i økonomien, men den er også på plads. Og heldigvis var det jo ikke Henrik Dam Christensen, man kunne pege fingre af. Og det er jo det, som Socialdemokrater glæder for. Herefter kom der mund og klovsyge. Men vi er forhåbentlig slukket. Vi ved det selvfølgelig ikke nu, men det ser ud til, at det er stoppet hjemme. Men du har jo fået tid til en af dine mærkesager, den sunde mad. Og det fik vi også at smage til din reception i fødevaren i stedet i fredags, hvor jeg også der var derinde. Det var dejligt. Og jeg bemærkede også, at det var ikke taget fra København, hvor det kom fra Holbæk. Det synes jeg er dejligt, at selvom jeg sidder derinde i København, så kan jeg godt møde jeres opland. I det hele taget var det en dejlig eftermiddag og interessant for græsen at se, hvor du har de daglige hjemme. Det var meget festligt arrangement. Opera, viser, rock, eller Bruce Springsteen hedder han næsten. Og ikke mindst talerne Poul Nyrup, Peter Gennicke, Jens Arnsen og den også til fødevareminister, som fortalte, at man havde opkaldt et æble efter dig. Det synes jeg er en meget stor ære. Og så kan man jo fundere, er det noget sødt eller sygt? Eller er det kraftigt med en stærk smag? Det kan måske hende, at vi en dag får en smagsprøve hos dig, når vi holder efterårsmøde med æbleplukken hos dig. Apropos Bruce Springsteen, fortalte Nyrup, at der vist var noget med en lysmast, som du havde ændret for bedre at se i dit dog. Det kunne jeg godt have tænkt mig at se. Nu er en arbejdsbil. Det sidste kongres, hvor du har haft meget travlt rundet det forestående øjeblik, møde i Nordjylland, møde i København, tilbage til kongressen, ud at spise med din nye kreds, altså os. Ud at spise med din gamle kreds, Rådor. På talerstolen, og i det hele taget var hver af de fem dage for dit vedkommende fuldt besat, og alligevel skulle du om søndagen da lige hjem og plukke 1000 kilo æbler. Hvor får du al den energi fra? Den er forsundelsesværdig. Du er også et meget beskedent menneske. Du er pligtopfyldende og lægger mærke til, når andre også er det. Jeg husker det første amtsbestyrelsesmøde, møde du deltog vi her i Jampo, og du viskede til mig, vi er vist flest på lejerkredsen, hvilket jeg kunne bekræfte, og det er vi for øvrigt oftest. Vi er også den mindste kredse. Ja, så vi har jo grund til at synliggøre os lidt mere end de andre. Du er opmærksom og får tid til at sende kort hjem fra dine officielle og uofficielle rejser. Tak for det. Det er hyggeligt.
Jeg tænker hver gang, hvem er nu det, der er ude at rejse? Åh, det er rigtigt. I hvor hyggeligt. På møder og kurser møder jeg ofte partimedlemmer, der siger, specielt jyderne, kan du nok styre rigtigt? Og hvad svarer jeg? Jo, jo da. Der er ingen storebæltsfærger mere. Broen er der forhåbentlig hele tiden, hvis altså ikke et kompagniansk kaptajn, der sejler den ned. For øvrigt er der så mange mennesker, der siger til mig, helt skridt for mig, så jeg overvejer, om jeg skulle skaffe mig en lille blok til samme formål. Men på den anden side kan det godt være, at det tager lidt for meget af tid af vores bestyrelsesmøder, hvis jeg skal læse dem alle op. Det er så mange af dem. Men alt i alt, så skal man være vågen og kvik, hvis man vil være i trit med rigt. Med disse ord vil jeg endnu en gang ønske dig tillykke med fødselsdagen og håber, du får mange, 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 mange gode år fremover. Skal vi udråbe et trefoldigt leve for rigt? Tænker, nej, det var ærgerligt, så røg den alligevel i år. Men hvis man så har lidt tålmodighed, sådan som man jo også skal have i politik, og lader den stående, og tager det helt roligt, og venter, så kommer der alligevel nogle grønne skud, og inden man får set af det, så har man alligevel en hortensia. Så det må siges at være en politisk blomst. Men ikke lige løfte den lidt op, Rit. Jeg tror, jeg behøver en stærk mand, så... Det er Poul Hinter. Det er Poul Hinter. Kender du en? De spørger, om du kender en eller... Jeg er Poul Hinter.